Velkommen til Alustil. Jeg hedder Mads Milling Eriksen og er ejer af Alustil. Vi har 2 robotter i dag, en stor og en lille, og i fremtiden vil vi da nok kigge meget mere på de små robotter, da de er mere sådan venligere og nemmere at håndtere i dagligdagen til mindre ordrer. Hvor man kan se det, altså i stedet for at svejsrobotten er sådan en selvstændig enhed, så er det svejserens værktøj. Ligesom han har sit normale svejsværk, han har sin vinkelsliber, så har han også sin svejsrobot. Så han kan stå og gøre noget klar ved siden af, ordne med det, sætte robotten i gang med det, den skal lave, og fortsætte med det næste, og så står de faktisk og arbejder indbyrdes og kollegaer, hvis man kan sige det på den måde. De ting, vi gerne vil have i robotten, det er jo typisk de ting, hvor der skal være meget ensartet svejsning, eller hvis det er meget lange svejsninger. Altså hvis du har svejsning over længere stræk, store rundinger eller sådan noget, det er lige præcis den type svejsninger, som robotten er god til. Fordi når først den er programmeret, så gør den det samme hver eneste gang. Og selv den bedste svejser vil have svært ved at køre flere meter svejsning perfekt i hånden. Det vi håber på, når vi får nogle flere robotter i gang dernede, vi har en nu, men vi regner med, at vi skal have flere i fremtiden, det er også, at det kan frigive nogle flere hænder. Netop fordi, at den skal blive set som kollegaen til svejseren. Så når robotten er i gang med at svejse et eller andet, den manuelle svejser, han kan stå med nogle andre opgaver. Så på den måde satser vi også på, at det i fremtiden kommer til at frigive nogle hænder i produktionen, så vi kan få nogle flere produkter igennem. Og hvem ved, det kan være, at den store robot bliver pillet ned, fordi den er jo noget dyrere i anskaffelse, og den er også dyrere i afskrivning. Og sådan som vi kan se det nu, får vi faktisk mere ud af det med den lille robot.